Katrine De Vos, jeg er juridisk konsulent, og jeg sidder i Forbundshuset i København. Jeg er blevet bedt om her kort at fortælle jer om, hvordan vi i Socialpædagogernes Landsforbund mener, I skal honoreres, når I kører med jeres plejebørn til test for corona. Det, I skal gøre allerførst, det er, at I skal tjekke, om der ligger nogle retningslinjer for, hvad omkostningsbeløbet det skal dække. Vi har hørt flere steder, at der er kommuner, der mener, at kørsel til coronatest, det skal dækkes af omkostningsbeløbet. Det, der typisk vil stå i, hvad jeres omkostningsbeløb skal dække, det er, at det skal dække kørsel til praktiserende læge. Og det er vores opfattelse, at kørsel til coronatest, det er ikke at ligestille med kørsel til praktiserende læge. For at I skal være helt sikre, så er det allerbedste råd, som er alt muligt andet, det er, for inden I skal køre til test med et plejebarn, så tag kontakt til anbringende kommune og få afklaret, hvordan I skal honoreres. Og hvis der står i jeres bestemmelser, at I skal bruge omkostningsbeløbet, når det er kørsel til praktiserende læge, så skal I holde fast i, at kørsel til et testcenter, det er ikke at ligestille med praktiserende læge. Der kan være rigtig lang kørsel til nogle af teststederne. Nu er det blevet bedre i takt med, at vi får flere og flere testfaciliteter. Men vi har hørt eksempler på plejefamilier, der måtte køre over 50 km frem og 50 km tilbage til et testcenter for at få testet deres plejebarn. Men det bedste råd, det er altså at få det afklaret, for inden I kører til test med plejebarnet. Og hvis I får problemer i den anledning, så har I som altid mulighed for at rette henvendelse til jeres kreds. Ha' en fortsat god dag derude. Hej.